tidligere på er også Emma, det til maden. Hvad? Men hvad hedder det, Benjamin? Du er blevet så gammel, at du snart skal til terminsprøverne i 8. klasse. Hvordan har du ellers forberedt dig til det? Fabbet i klassen. Fabbet i klassen? Artig dreng i skolen. Din lærer synes, det er godt, at du gør det. Er det sådan noget, du får lektier i? Ude hos min mormor. Okay, en mormor, der specialtræner i fabning. Okay, bare glem, jeg spurgte. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg lukte quizzen om min kan... Som åbenbart er på telefonen. Er du bare ligeglad, eller hvad? Nej, jeg googler bare Anders Sand. Du googler Anders Sand? Men i hvert fald, så er min kæreste med på RC køkken i dag, da min far desværre er syg. Ikke syg i hovedet, men han er bare syg. Men der er i hvert fald et link til min kærestes kanal nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at tjekke hende ud. Hvad laver du? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skal sige. Du skal da ikke sige, hvor dejlig jeg er. Men det her show, det er i hvert fald, hvor vi ihærdigt prøver at lære at lave mad. Ja, ikke engang min kæreste kan finde ud af at lave mad. Altså, jeg fandt jo en kæreste, fordi at kvinder, det er jo meningen, at de skulle være gode i køkkenet, men hun fejlede så på det punkt, desværre. Har vi ikke en køkkengrund, så jeg kan teste dig ihjel? Men seerne har i hvert fald bestemt, at vi skulle lave julemad i dag, selvom det kun er november. Jeg hader bare alt, der har noget med jul at gøre i november. The snow is falling all around me. Det er først jul i december. Seriøst. Jul, ja. jul. Det er jul. Jeg arbejder i Føtex, hvor de spiller julemusik hele dagen. Jeg har bare lyst til at gå op i kontoret der, hvor de spiller musik og bare dolke den alle sammen. Det er mig, der bestemmer musikken. Er det dig, der sidder deroppe? Ja. Det værste er, at hun hele tiden plager om, at vi skal have risengrød i november. Og det smager jo øvrigt af lort. 500 thumbs up på den her video, og vi laver risengrød. Okay. Det er en aftale. 500 likes, og så skal den mindst have 10.000 views. Nej. Ikke noget med views. Bare likes. Hallo, jeg vil også gerne bestemme noget. Nej. Hvis kanal er det her? Det er min nu. Okay. Men i hvert fald så kan vi lige lægge ud med, hvad for noget feedback vi fik på vores forrige video. Albert Simonsen vil gerne have, at vi laver nuggets og pomfritter. Nuggets. Forresten, drenge, hvordan går jeres november med at gro skæg her i november måned? Jeg er jo blevet sådan en rigtig mand med det her skæg. Du ligner en kvinde med skæg. Men det vi skal starte med, drenge og piger, det er... Det er at vaske hænder. Ja, mor. Men det vi skal starte med... Det ved jeg ikke. Du kan starte med at åbne skuffen. Tag saksen. Der var noget, jeg kunne finde ud af. Og så kan du åbne kødet. Det er kødet godt. Nej, det der, det er jo 100% leverpostej. Lad være, prøv lige at lade mig filme det her. Jeg sagde, du skulle lade være film! Jeg kan ikke komme ind til kødet. Fuck, det er forkert. Nej, hvad ødelagde jeg? Din medicin. For helvede. Det var ikke meningen, I skulle se over på psykopatbilleder. Hvis jeg boede alene, ikke, og jeg havde købt sådan en ting her, ikke, jeg havde bare tænkt, hvad fuck gør jeg? Jeg har bare smidt den i mikrobølgen. Men det er jo sådan, at til jul, ikke, så køber man jo en flæskesteg, ikke, ikke en flækkesteg, som min far plejer at kalde det. Men nu er det sådan, at mig og Emma, vi er jo rigtig fattige, ikke, så vi har købt, hvad vi har købt, jeg har glemt. En ribbensteg. En ribbensteg, ja. Man får jo også brune kartofler, ikke, men vi har bare købt de billigste kartofler, vi kunne finde. Du skal gnide den ind i salt med dine små fedtede fingre. Jeg har jo, mennesker har jo ikke salt i fingrene. Nej, men det er det i køkkenskaber. Nå, ja, det henter man, ja, og så putter man det på. Okay, den her, ikke? Nej, det er flormelis. Det skal vi ikke have på vores flækkesteg. Ah! Har jeg puttet den der ned? Ja. For helvede. Ja. Skat. Wow, det var sådan en lille flap. Brug fingrene og så rigtig godt ind i sprækkerne. Prøv lige at høre dig selv. Brug rigtig fingrene til at komme ind i sprækkerne. Spænk så den sild. Eller steg. Skat, prøv lige at følge med. Ikke nu beder du mig om at spænke den der flækkesteg, ikke? Mm-hmm. Hvad gør du, hvis naboen kigger igennem toppen deroppe og ser mig spænke den fucking flækkesteg? Der skal jeg så mere salt på. Wow, shit. Tror det var for meget. Var det for meget? Ja. Hvordan kommer jeg ind i det lille hul? Et brug skraldespanden. Innovative much. Vi skal jo spare salten. Ikke kun den side der, vel? Der skal også være herovre. Hvorfor er du altid så meget efter mig? Fordi det er fucking mad, det skal være kvalitet. Og prøv at se, nu jeg tørt mig selv i mine fucking baller med salt. Det klør. Har du lyst til at slå en prut? Nej, det var dig. Det kom over fra din side af. Nej. Altså enten slog du en prut, eller også knirkede det gulvet. Det er nok knirken. Okay, så du vil gerne gå med til, at du er tyk, selvom du vil hellere sige, at du er tyk, frem for at du slår en brud? Ja. Okay. Så putter vi flækkestegen ind. Det kunne jeg godt finde ud af. Så lukker vi. Hvad siger du? Hallo? Hvad? Ser du lige luk til mig? Ja. Nå, til ovnen. Tænder på 200 grader. 200 grader. Så er den næsten lige så hot som jeg er. Det er den der, ikke? Ja.
Så har jeg kraftedeme lært noget på det show her. Og så smider vi det der ud. Prøv lige at se, du drypper på gulvet. Nej, det kunne du godt have fortalt mig. Menstruationsblod. Ad. Jeg vidste ikke, at de havde menstruation til nogen der. Hvad er det for dyr? En gris. Så det er faktisk din familie. Jeg har faktisk aldrig vidst, at en flæskesteg kom fra en gris. What the fuck? Ved du heller ikke, så oksekød kommer fra en ko? Prøv, havde du sagt, at det kom fra en hest, så jeg bare troede på dig. Det kommer faktisk fra en kat. Gør det? Ja. Nej, seriøst, gør det? Flæskesteg kat, ja. Det kom fra en kat? Ja. Sådan en lille miau. Men det kan vi jo ikke. Tænk på Missy. Det er jo vores kæledyr, vi kan sgu da ikke. Jamen, i Kina spiser de hunde, så hvorfor ikke det, også katte? Så giver det sgu da mere mening, hvorfor vores kat løber væk hele tiden til jul. Ja. Wow. Ja. Jeg kan godt finde ud af at putte noget på en hylde, okay? Og så, skal vi til det svære. Vi skal skrælle kartofler. Fuck. Skat. Jeg mener, seer. Prøv lige at se, hvor meget lort vi har i vores skuff. Hvordan skal vi nogensinde kunne finde noget her i? Og det er ikke det værste, drenge og piger. To af dem. Oh. Jeg vidste ikke, vi havde sådan en. Vi kan lave en kagemand til jul. Hvad for en er den bedste ende? Føl dig frem. Mærk verden. Jeg føler mig ikke frem på den der. Er du syg i hovedet, mand? Hvad er det, vi venter på? At du skræller kartoffel? Nå ja, undskyld. Det er bare, jeg glemmer ting. Jeg er ligesom en guldfisk. Skal jeg skrælle alle de der? Jamen, du skal lige gøre den her ren. Det er ikke mig, der har gjort det der. Ja, men det er dig, der skal gøre det rent. For helvede. Så er der nippapir. Hvorfor vælger du at filme det her? Åh, hvor er det spændende. Christian, han har taget en... Hvad det hedder det her? Toiletpapir. Han har taget toiletpapir for at samle lort op. Ja, lad os filme det. Wow, det er godt nok spændende. Det er virkelig spændende. Content. Du skal vand i den. Der skal vand i den. Nu får gør det uden for vasken. Jeg gider ikke mere. Jeg kan ikke få lyder noget. Hvad er det for en lyd? Selvdestruktion om 30 sekunder. Men, kom med det. Der er et eller andet, jeg har gjort forkert, ikke? Og du er alt for stille. Jeg ved, du dømmer mig. Så mens du gør det der, så tager jeg mig lige en lille lur. Det kan du godt glemme. Jeg skræller kraftedme ikke alle de her, så du bare går og tager en lur. Jamen, jeg laver sovsen og rødkålen bagefter. Har vi købt rødkålen? Ad? Ja, jeg ved godt, du lader dig til at sove, men kan du lige please filme det her? Åh, fucking overarbejde. Hvad er der nu? Jeg har gjort mig virkelig umage med den her kartoffel. Vil du ikke godt lige please sige, at den er okay? Den skal skylles først. Jeg ved ikke, om I kan se i mine øjne, men jeg græder faktisk. Jeg kan ikke engang få noget at skylle kartofler. Og så får du tre gæt. Der, er det fint? Så får du tre gæt, hvor den skal ligge henne. Den skal der i. Ja. Godt. Det vidste jeg nemlig godt. Så mangler du bare resten. Fuck. Nå skat, så er der gået en time. Hvor mange har du nået? Jeg har lavet to. To. Men jeg er bare meget omhyggelig. Fucking sult. Hvorfor gør du det så ikke? Fordi du er en mand. Manden passer køkkenet. Jeg tror, det var noget, du har. Fuldstændig misforstået. Kend din plads, mand. Prøv lige at se, hvordan han slaver afsted. There is boy child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Hvad var det, jeg sagde med i musik? And man will live forevermore. Because... Nu tror du rigtigt, du kan slappe af, hva'? Ja. Ja, det kan du ikke. Hvorfor ikke? Ej, kom nu, jeg har skrællet alle sammen. Kan du ikke gøre rent? Desværre, jeg brækker mine hænder. Du nyder virkelig at filme det her, hva'? Og så har vi jo også købt rødkål, og jeg kan jo ikke lide rødkål, så det her det er alt sammen til Emma. Okay, for at lave den her brune sovs, der skal vi bruge smør. Smør. Ja, vi skal bruge smør. Ja, du skal hente smør. Skal jeg også hente det? Jeg tror bare, du er ved at ramse det op, hvad vi skulle bruge. Åh, jeg kraftede med hendes slave hele tiden. Fuck you. Nå, men nu kan jeg endelig tage en pause fra køkkenen, fordi nu er det blevet ja, Emmas tur. Værsgo. Var det ikke... Skulle du ikke til at lave sovsen? Ikke når du skal være på den måde. Vi glemmer lige at filme det her. Ja. Er du ikke stærk nok? Nå, er du ikke stærk nok? Prøv lige at slappe af, jeg skal lige... Åbner du rødkål, eller skal du skide? Oh. Kom, lad mig. Nej, jeg vil. Oh. Skat, du skal ikke til at spise hele... Nå, du skal til at putte det der i. Okay, jeg troede lige, du tog en ske for at æde det hele råt. Okay, så skal du bare lige putte noget mel i sovsen. Yes. Spiseske. Spiseske. Du skal bruge en spiseske. Nå, det er derfor, det hedder spiseskefuld.
Er det rigtigt? Ja. Jeg er bare bange for, at jeg gør noget forkert. Nej, det skal ned i rødkålen selvfølgelig. Nå, det skal her i. Okay. Ja, selvfølgelig. Du fik mig faktisk. Kan du så dreje rundt i sovsen? Bare lige cirka 5 minutter. 5 minutter? Fucking kedeligt det her. Ja, yeah, lider hårdt, lille ven. Lille ven, hvad kaldte du mig? Hvem kalder du lille ven, hva'? Så skal vi have flæskestegen ud. Flæskestegen. Åh, varm luft. Ah! Husk den varm. Ja, det kunne du godt have sagt før. Det der er med hul i. Jamen, det er aben. Og så put den på skærebrætter. Nok også lidt lige. Skærmen. Du er fandme så meget efter mig, det var da helt vildt. Hvor er det smart, så er der sådan nogle streger, jeg kan skære efter. Ja, det jeg tror, den er lidt varm. Det ved jeg. Åh, for satan. Nu er Emma jo rigtig glad for mad, som I kan se. Sorry. Så jeg slipper for smagsprøven, så det kan jo være, jeg overlever til næste episode. Au! Det er fucking godt, der. Yes, det lykkedes! I behøver nok ikke at smage chipsene, for de kommer direkte fra posen. Jamen det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Og hvis I gjorde, så husk endelig at smide videoen et like for at vise det. Husk også at tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Ellers så ses vi i min næste video. Jamen det her, det er jo et perfekt sted, hvor jeg lige kan fortælle dig noget, skat. Ja, er du gravid? Nej, jeg vil rigtig gerne slå op. Nå, fedt. Vi ses. Nå, det var ikke lige den reaktion, jeg ledte efter. Nu har du fået mig til at synge julesang, skat. Men nu er det jo sådan, at min kæreste, hun kan ikke lide, hvad nu de hedder, de der på Rippenstein. Svær. Svær, ja. Hun kan ikke lide svær. Så jeg har bare lakket alle sammen.